Ja, jeg vil fortælle jer om ioner. Og ioner, det er et atom, som har optaget eller mistet en eller flere elektroner. Så den faktisk får flere ladninger. En ladning, den kan både være positiv eller negativ. Et atom, som har mistet en eller flere elektroner, det er positivt ladet. Det vil sige, det hedder en plusion. Og et atom, som har optaget en eller flere elektroner, det er et negativt ladet, og det vil sige, det bliver en minusion. En måde, man kan forklare, hvordan de her forskellige grundstoffer bliver til de forskellige atomer, det er at forklare dem ud fra nogle superstars. Og de her superstars, det er altså de yderste grundstoffer, som I kan se herovre. Den øverste deroppe, det er helium, og så kommer neon, argon, krypton, xenon og gonon. Og de andre grundstoffer vil som sagt gerne ligne dem her, og de vil helst ligne den, de er tættest på. Det vil sige, hvis vi for eksempel tager fosfor, som er der, den har 15 elektroner, og den skal have 18 for at ligne argon. Så derfor så skal den have 3 elektroner. Derved så kommer den altså til at hedde P minus minus minus. Et andet eksempel, det er, hvis vi tager natrium, som er herovre. Den vil altså gerne ligne neon, som er helt herovre, og det vil sige, at den har den har 11 elektroner, og den skal kun have 10, så derfor så skal den altså smide en. Så kommer den til at hedde Na+. En positivt og en negativt ion, det kan sammen for eksempel danne salt. Hvis du for eksempel tager positivt ladede natriumioner, det hedder Na+, og så negativt ladede kloridioner, det er Cl-, og så får man altså køkkensalt. Den ser sådan her ud. Ups. Na plus Cl. Det bliver altså til køkkensalt. Yes. Ioner, de kan faktisk også opløses i vand, og så kan de lede strøm igennem. For eksempel har vi jo lige fundet ud af, at salt det består af positivt og negativt ladede atomer. Så derfor kan der løbe strøm igennem. Modsat kan der ikke løbe strøm igennem demineraliseret vand, fordi at der er ikke noget, det er totalt afsaltet, det er helt almindeligt postevand, og vi kan jo ikke rigtig tåle at drikke for meget salt, så derfor så er det jo taget helt fra. Ja, det var vist det, jeg ville fortælle jer om ioner.